og stille for anker i Nyhavn. Lyset og larmen går langsomt i stå. Husen har lagt sig om lygternes øjne. Se hvor de misser så søvnige små. Kældrende støj og musik er forstummet. Tummelen stiller og hvilen er nær. Om os så tyste som skygger af døde glider nu pigernes ventende hær. Dagen er kamp imod kæfertens hamren. Dagen er borgerens drømmen om gavn. Natten er driverens slagsmål og kvinder. Natten er sølvlys i sejløbets vagn. Natten beskabt for de skræmte boemer. Gøjlernes flok i nyhandernes hær. Natten er lang. Lad os sove i morgen, døvet af dagslysets dyssende skær. Under mit vindue, jeg skimter kanalen, sløret og blank i forventende ro. Fjernere grænsen med gamle palæer, højt over storbyen, stjernernes bro. Træerne visker med lukkede kroner, skælver for vinden og byder sig til. Nyhavn, dig skænkede jeg ungdommens sang. Tag da mod mand. Glemte nu ikke viserne helt, og var i 53 med til at starte den første danske afdeling af Visens Venner. Men meget tiden gik med optræden rundt i landet, med romanerne, og efterhånden lavede han også en del reklamevers. En jægerspand kan sovløst traske med bøsse, taske, termoflaske, til bliver han træt af al sin plaffen, slår han sin lid til cirkelkaffen. En del af hans viser blev efterhånden også til på bestilling. Skasliberens forsang blev lavet til et kendt ugeblad, og med Amor som blind passager til et rutebilselskab i Herning. Jo, han var nem at inspirere, og det forstod han at udnytte. En aften, så sad de nogle kolleger sammen på et værtshus. Og en fik den idé at lave en lille konkurrence. De skulle hver især gå hjem og skrive et digt, hvor i der indgik så mange linjer fra kendte danske sange som overhovedet muligt. Og så skulle resultatet fremlægges næste morgen, 8:30 over en morgenbajer ved samme bord. Sigfrid vandt med 28 citater. Jeg er spændt på, hvor mange I kan fange på vejen.